Jamen det første spørgsmål, det lyder på, hvorfor er det, vores kost kan påvirke vores ydeevne? Ja, det er jo fordi, hvis du får de sunde dele i kosten, så kan kroppen langt hurtigere bruge dem til at danne energi med og få lavet nogle gode byggesten til celler. Ja, okay. Det vil sige, hvis din kost indeholder meget fedt, så kan kroppen ikke rigtig bruge til så meget andet, end det er sådan en god reserve, den har til når det bliver dårlige tider. Ja. Det vil sige, kan du ikke tænke hvor meget, når vi snakker om ydeevne, det er kulhydrater, det skal være protein i stedet for. Okay. Ja. Hvorfor er det så vigtigt med den rigtige kost? Jamen det er det, fordi hvis kroppen den bliver forvirret over det, du spiser, det du indtager, så danner den lager. Og det betyder, at så får du jo fedtdepoter rundt omkring, som man ikke skulle have. Ja. Ja, plus at hvis man nu spiser meget kulhydrat for eksempel, det omdanner den også til fedt. Så det er ikke sådan specielt smart. Nej, okay. Plus, at hvis man får meget af det godt, du skal selvfølgelig have noget, så kroppen den ligesom har noget at arbejde med, men hvis man får for meget af det, så danner den fedt af det i stedet for. Okay. Plus, jeg synes, der var en ting mere, jeg tænkte, jeg ville sige. Jeg kan ikke huske, hvad de spørgsmål var. Det var, hvorfor er det så vigtigt med den rigtige kost? Ja, så det er den ene del. Den anden del, det er, at hvis man spiser simpelthen meget kulhydrat, altså sukkerstoffer, ikke også, så har du en bugspytkirtel, der laver noget insulin. Ja, okay. Og det kan den simpelthen få svært ved at blive ved med. Og det vil sige, så kan kroppen ikke finde ud af at omdanne det sukker, du spiser. Nej. Så risikerer du, at der kommer nogle sygdomme på længere sigt. Ja, okay. Okay, det vidste jeg faktisk ikke. Blandt andet sukkersyge også. Ja. Okay, næste spørgsmål lyder på, hvad sker der, hvis vi ikke spiser den rigtige kost, og alligevel presser vores krop ud i fysisk aktivitet? Jamen, altså kroppen er jo en fantastisk en, fordi den kan jo godt finde ud af så at tappe nogle af dine fedtreserver, ikke også? Jo. Så det vil sige, at hvis du har for meget fedt, og du så skal ud og brænde det af, så skal den nok finde ud af at få fat i det de rigtige steder. Men hvis man nu spiser en dårlig kost? Ja, hvad tænker du på, når du siger dårlig kost? Hvis du nu enten slet ikke spiser, eller kun spiser junkfood? Ja. Hvis du slet ikke spiser, så kan du heller ikke yde det, du skal yde, vel? Nej. Og junkfood, det er jo nogle forholdsvis enten hurtigt forbrændte dele, eller også meget fedt, ikke også? Jo. Ja. Er underernæring bedre end overspisning? Nej, ingen af det er godt. Nej, okay. Hvorfor tror du, at antallet af overvægtige er steget? Men det er fordi, vi lever sådan et liv, som vi lever i dag. Vi har alt for travlt. Ja, det er alt for nemt lige at få fat i sådan noget mad, som andre har haft forberedt for os. Ja. Og hvis du går ind og køber hvis du nu tror, du er sund i dag, og går ind og køber en appelsin, så er der ikke nær så meget i den appelsin i dag, som der var for 20 år siden. Der er gode vitaminer. Okay. Så... Ja. Og det sidste spørgsmål, det lyder på, hvorfor tror du, at junkfooden er blevet så let at købe? Hvorfor den er blevet så let at købe? Hvorfor den er blevet så let at købe? Det er fordi, der er efterspørgsel efter den. Det er fordi, der er nok, der godt vil købe den, ikke også? Okay. Hvis vi alle sammen gik ind og sagde, at vi ikke vil købe sådan noget, jamen så lukkede de jo butik for butik, ikke også? Jo, det er jo klart. Ja. Jamen, det var faktisk bare det. Tusind tak.